For det første så må jeg lige iføre mig de her Clark Kent-briller, fordi jeg kom til at smadre mine briller for den dag. Det betyder, at nu kan jeg se mit papir, men I til gengæld en smule sløret. Så, okay, men det her er i virkeligheden noget, som jeg har talt om for et par dage siden til et arrangement for religionsstuderende på de 3 universiteter, som handlede, deres emne var religion til diskussion, og der havde jeg så valgt at tale om omskæring. For det er jo noget om religion til diskussion at gøre. Men sagen er jo den, at når man går ind i den her diskussion, så ryger man også ind i nogle flere fagfelter, hvor man overhovedet ikke er professionel. Altså anatomi, fysiologi, medicinsk behandling, operationer og jura og alle mulige ting. Og jeg synes nu, at det, eftersom at det vi ønsker er en lovgivning faktisk, så kommer vi ikke udenom at finde ud af, hvordan det er med det juridiske. Så jeg brugte den her anledning til at prøve at forstå, hvordan at den danske lovgivning kan tillade, eller i alle fald ikke gøre det strafbart, at omskære børn. Og det har jeg så prøvet at afdække, og så er jeg så privilegeret i dag, at vi har Peter Garde her, som kan korrigere mig, og jeg siger noget forkert, hvilket jeg formodentlig kommer til. Men jeg vil nok komme til at læse det her, fordi det er ret kompliceret, så jeg kan ikke improvisere det, fordi der er en del sådan noget jura i det. Jeg skal lige stå lidt tættere og se, så jeg lige kan følge det her slides. Ja. Men som I ved, så er rituel omskæring et fysisk indgreb, hvor man altså bortskærer en del af barnets sunde kønsorgan. Fysiske indgreb, der ændrer et andet menneskes krop, ud over rutiner for almindelig hygiejne, er underlagt lovregulering. Og det er det jo i Danmark, såvel som internationalt. Og børneomskæring i Danmark udføres primært som et rituel praksis. Men den danske lovgivning, som regulerer fysiske indgreb over for børn, har ikke en kategori, der hedder rituel behandling eller rituel kropsmodifikation. Så derfor så sker reguleringen af børneomskæring i forhold til forskellige kategorier. Den kunne ske i forhold til forskellige kategorier. Man kan diskutere om børneomskæring er legemsbeskadigelse i forhold til straffeloven. Er den en kosmetisk behandling efter bekendtgørelse om kosmetisk behandling? Er den et såkaldt ikke-lægeforbeholdt behandling, såsom tatovering efter tatoveringsloven og piercing efter straffeloven? Er den en medicinsk begrundet behandling efter sundhedsloven og autorisationsloven? Er den en opfyldelse af barnets interesse eller en krænkende behandling efter forældreansvarsloven? Og så kan man jo derudover også diskutere, hvorvidt børneomskæring er omfattet af grundlovens paragraf 47 om religionsfrihed. Men uanset om den er eller ej, så er det jo ikke den lov, der sætter rammerne for selve det fysiske indgreb. Hvis nu starter med straffeloven og ser på børneomskæring i forhold til straffeloven, det kan vi godt gå hurtigt henover, fordi vi har allerede været inde på det. Så er det jo sådan, at det at sove eller bortskære dele af en anden persons krop uden medicinsk grund, er generelt at opfattes som legemsbeskadigelse, og dermed strafbart efter straffeloven. Og det gælder jo blandt andet pigeomskæring. Nu får jeg lige paragraferne, men I kender dem formodentlig godt. Først den almindelige voldsparagraf, og så den skærpede, og så loven, som forbyder pigeomskæring, 245a. Så i Danmark betragtes pigeomskæring for en sådan overtrædelse til straffeloven, men drengeomskæring gør ikke, og derfor kan drengeomskæring udføres i Danmark, når blot der foreligger informeret samtykke, som det hedder. Hvad er så kriterierne for legemsbeskadigelse? Og hvorfor har opfylder drengeomskæring de samme kriterier? Kunne det være fordi, at man opfatter drengeomskæring som noget andet, for eksempel som en kosmetisk behandling? Håber vi ikke kommer til en undskyld. Det er det ikke, fordi bortset fra tandregulering, så må der ikke udføres kosmetiske behandlinger på patienter under 18 år i Danmark ifølge bekendtgørelse om kosmetisk behandling paragraf 3, uanset om det er ønsket eller billiget af forældrene. Og det er fordi, at 18-årsgrænsen er begrundet i, at kroppen bør være fuldt udvokset, før at der kan foretages kosmetiske indgreb. Så derfor er den bestemmelse absolut. Der er ikke noget til hæng for det, ja. Det står der ikke noget om i selve loven, så vidt jeg ved, men det er muligt, der står noget i nogle kommentarer om det.
Men det er også fordi, at det ikke er en kosmetisk behandling. Det kommer vi til. Fordi det er en form for piercing, og det er noget andet. Så i og med, at drengeomskæring udføres på drenge under 18 år, kan det ikke have status af en kosmetisk behandling. Kosmetiske behandlinger er indgreb, der foretages udelukkende for at forandre eller forbedre udseendet. Men det inkluderer ikke sådanne forbedrende indgreb, der foretages på terapeutisk indikation. For eksempel er det tilladt med rekonstruktion efter sygdom, operation for misdannelser og, læser jeg til min glæde, korrektion for flyveører. Sagen er jo den, at det jeg henviser her, vejledning om kosmetisk behandling, stykke 2. Fordi denne her debat af korrektion for flyveører er jo typisk blevet inddraget som et argument for, at drengeomskæring også kan være tilladt. Men det beror altså på en fejl, for korrektion for flyveører, hvor vi ved her, er betragtet som et kosmetisk indgreb med terapeutisk indikation, og dermed ikke begrænset af 18-årsgrænsen. Så rituel drengeomskæring er hverken et terapeutisk eller et kosmetisk indgreb. Det er ikke terapeutisk, for der er ikke nogen terapeutisk indikation, og det er heller ikke kosmetisk, fordi så vil det ikke være tilladt for børn under 18 år. Er det så en ikke-lægeforbeholdt behandling, som f.eks. tatovering eller piercing? At den ikke er lægeforbeholdt betyder, at den kan udføres af andre end læger. Det er jo så det, der gælder f.eks. jødisk omskæring, hvor det er en model, og tilsvarende sikkert også en forskellige former for muslimsk omskæring. Så man kunne godt forestille sig, eftersom at det kan foretages af andre, at det også var opfattet som sådan en ikke-lægeforbeholdt behandling. Men nej, for tatovering. Tatovering er reguleret af tatoveringsloven, som forbyder tatovering af personer under 18 år. Og det kan forældresamtykke ikke lave om på. Heller ikke piercing, for piercing er reguleret af straffeloven, hvilket vil sige, at piercing kan straffes efter straffelovens voldsbestemmelser, der som der ikke foreligger informeret samtykke fra den, der skal behandles. I forhold til børn kræves, at disse har opnået en sådan udvikling og modenhed, at de kan overskue konsekvenserne af en piercing, og dermed selv kan give informeret samtykke. Hvor gamle de skal være, for at det er opfyldt, er ikke fastlagt, men beror på en konkret vurdering i tvivlstilfælde. Ifølge Brian Mikkelsen, som justitsminister, svarede på et konkret spørgsmål fra Folketingets retsudvalg og svarede på den her måde. Så heller ikke i denne kontekst kan samtykke for forældremyndigheden stå alene. Barnet skal selv give informeret samtykke. Selvom det ikke ligger fast, hvor gammel barnet skal være for at kunne gøre det. Men da i Danmark langt de fleste drengeomskæringer udføres på spædbørn, så kommer det ikke på tale her at tale om barnets eget samtykke. Så kan vi spørge os, om drengeomskæring er en medicinsk begrundet behandling efter sundhedsloven og autorisationsloven. Og her er svaret både nej og ja. Det er ikke medicinsk begrundet behandling, men ikke desto mindre er den reguleret i forhold til sundheds- og autorisationsloven som lægeforbeholdt virksomhed. Så det er fordi, at pigeomskæring opfattes som lægemsbeskadelse efter straffeloven, og drengeomskæring opfattes som lægeforbeholdt virksomhed efter autorisationsloven, at pigeomskæring er strafbart, hvorimod drengeomskæring ikke er strafbart. Også selvom at drengeomskæring hverken anses for at være terapeutisk eller kosmetisk begrundet. Hvad skal der til for, at der er tale om lægeforbeholdt virksomhed? Så skal vi rykke det. Det fremgår af autorisationsloven, paragraf 74 stykke 2. En person, der ikke har autorisation som læge, må ikke, med mindre andet er særlig lovhjemlet, foretage operativ indgreb. Så det er altså blandt andet en virksomhed, som involverer operative indgreb. Og operative indgreb er indgreb, der gennembryder hud eller slimhinden, eller indfører apparatur i naturlige kropsåbninger, i henhold til, eller ifølge bekendtgørelse om kosmetiske behandlinger, stykke 2. At de lægeforbehold betyder som sagt, at de skal udføres af en læge, men som sundhedsperson kan denne godt delegere selve behandlingen ud til en såkaldt medhjælp, så længe det sker under lægens eget ansvar, for at der udvises omhu og samvittighedsfuldhed i forhold til autorisationsloven, paragraf 17. En autoriseret sundhedsperson er under udøvelsen af sin virksomhed forpligtet til at udvise omhu og samvittighedsfuldhed, herunder ved benyttelse af medhjælp
økonomisk ordination af lægemidler med videre. Og så får vi yderligere at vide, at det er Sundhedsstyrelsen, der fastsætter nærmere regler om autoriserede sundhedspersoners benyttelse af medhjælp. Og det er jo lige præcis det, som Sundhedsstyrelsen har gjort i forhold til sin vejledning om omskæring af drenge, hvor det jo altså ofte ikke er lægen selv, der udfører indgrebet. Men udover ansvaret for omhu og samvittighedsfuld, er det også et bioetisk grundprincip i dansk sundhedsret, at lægen skal tjene patientens interesser og ikke unødigt udsætte dem for skade eller risiko for skade. Altså det her med at ikke at udøve skade, som er en del af lægens etik. Sundhedsstyrelsens gældende vejledning om omskæring af drenge præciserer den omhu og samvittighedsfuldhed, der skal udvises i forbindelse med drengeomskæring. Den præciserer også, at det at drengeomskæring som lægeforbeholdt virksomhed kan uddelegeres til en medhjælp, som det mindste indebærer, at lægen skal være til stede under indgrebet. Og så, som vi allerede har hørt Lene fortælle, der er ikke nogen nærmere bestemmelse af kravene til medhjælp. Det er udøvende op til lægens skøn, hvad han eller hun vil tage ansvar for. Så det kunne være hvem som helst også. Men uanset hvem der faktisk udfører indgrebet, så betyder kategoriseringen af drengeomskæring som lægeforbeholdt virksomhed, at der stilles krav til lægefaglig ansvarlighed. Og det er jo sådan set betryggende. Men man kan indvende, at det som lægeforbeholdt virksomhed samtidig forudsættes, at indgrebet faktisk tjener barnets interesser i overensstemmelse med det grundlæggende bioetiske princip i sundhedslovgivningen. Og da indgrebet altså netop foretages, altså reguleret i forhold til sundhedsloven, kan barnets interesse denne sammenhæng kun være med henblik på en helbredsmæssig interesse. Sundhedsstyrelsen har således begrundet sin manglende stillingtagen til de etiske aspekter af drengeomskæring i, at den netop som sundhedsstyrelse ikke kan forholde sig til andet end sundhed. Så barnets interesse i denne forbindelse er en helbredsmæssig interesse. Derfor er det på en måde en modsigelse, når der i Sundhedsstyrelsens notat om omskæring af drenge hedder, at det er Sundhedsstyrelsens vurdering, at der ikke er tilstrækkelig sundhedsfaglig dokumentation til generelt at anbefale omskæring af drengebørn, eller endnu klarere i et svar fra Sundhedsstyrelsen i 2004, at omskæring af drenge er et kulturelt fænomen osv. Bortset fra helt specielle tilfælde er der ikke tale om medicinsk intervention eller terapeutisk indgreb. Drengeomskæring tjener derfor ikke barnets helbredsmæssige interesse, selvom indgrebet er reguleret i henhold til autorisationsloven for sundhedspersonale, der har patientens helbredsmæssige interesse som sit grundlæggende princip. Et rask barn er jo ikke en patient. Det er altså ifølge sundhedsvæsenet ingen særlig helbredsmæssig fordel for barnet ved indgrebet, hvilket er en anomali, altså helt usædvanligt ved lægeforbeholdt virksomhed, når det nu heller ikke er tale om kosmetisk behandling. Af samme grund har flere læger givet udtryk for, at drengeomskæring slet ikke er et lægeligt anliggende. Til gengæld mener Sundhedsstyrelsen heller ikke, at det er så helbredsmæssigt skadeligt eller risikofuldt, at man vil anbefale et forbud. I alle fald ser det ud til, at lægens funktion med drengeomskæring blot er at sikre, at indgrebet, der foretages på en restdel af barnets krop, ikke bliver anledning til anden skade end netop den, der består i selve indgrebet, det vil sige afskæring af en restdel af kroppen. Og det her begreb om skade er jo så også en væsentlig ting, som jeg kommer tilbage til. Men vi skal lige gøre det her færdigt, fordi der er også forældreansvarsloven, at drengeomskæring opfyldelse af barnets interesse eller en krænkende behandling efter forældres ansvarsloven. Forældreansvarsloven giver forældre ret til at tage beslutninger på barnets vegne, så længe disse er i barnets interesse og ikke er krænkende. Forældremyndighedens indehaver skal drage omsorg for barnet og kan træffe afgørelser om dets personlige forhold ud fra barnets interesser og behov. Barnet har ret til omsorg og tryghed. Det skal behandles med respekt for sin person og må ikke udsættes for legemlig afstraffelse eller anden krænkende behandling. Er omskæring af spædbørn så meget i overensstemmelse med barnets behov, at det er mindre krænkende end en lussing eller en endefugl? Det vil egentlig konflikten i forhold til de her bestemmelser i forældreansvarsloven, hvis stykke 2 indeholder afskaffelsen af revselsesretten. Og hvad vil respekt for sin person sige i forhold til et spædbarn? Vi så i forhold til piercing, at man lagde vægt på barnet, var nok udviklet til selv at kunne give samtykke. Men den samme respekt for barnets person kommer ikke på tale i forhold til juraen vedrørende drengeomskæring. Så vi kan konkludere, at rituel drengeomskæring er et ikke strafbart, et ikke kosmetisk og et ikke terapeutisk lægeforbeholdt indgreb.
Som sagt er det en anomali i sundhedsloven. Jeg tror faktisk ikke, der findes andre lignende tilfælde overhovedet. Hvor meget tid har jeg? Du har 20 minutter. Okay, så kører jeg videre. Fordi den næste del af det her, det handler så om menneskerettigheder. Hvorfor er børneomskæring et menneskerettighedsanliggende? Og der kan man sige, at der er 3 begivenheder, der ligesom har sat det på dagsordenen som et menneskerettighedsanliggende. Forbuddet mod pigeomskæring i 2003, en tysk retssag og efterfølgende lovgivning om drengeomskæring i 2012, og en resolution fra Europarådets parlamentariske forsamling om blandt andet drengeomskæring fra oktober 2013. Hvis vi nu starter med pigeomskæring, så har jeg først her hele den der typologi fra WHO. Den har vi sådan set været lidt inde på. Og vi har også været inde på den danske lov, der forbyder pigeomskæring. Og der skal man selvfølgelig bemærke, at dette er et forbud, der gælder uanset kvindens eventuelle eget ønske om indgrebet, og at det gælder for kvinder i alle aldersgrupper. Det fremgår af Justitsministeriets svar på et konkret forespørgsel fra Foreningen mod pigeomskæring, at type 4, altså det som ikke, hvor man ikke bortskærer noget, at den ikke er omfattet af paragraf 245a, altså at den ikke er forbudt. I det der her ikke er tale om bortskæring. Hverken Justits- eller Sundhedsministeriet har taget konkret stilling til, hvordan disse type 4-indgreb så er reguleret. Det vil være logisk at betragte dem som i samme kategori som piercing, det vil sige reguleret i straffeloven, således at de kun kan udføres ved samtykke, hvilket for børns vedkommende betyder, at der skal foreligge samtykke både for barnet selv, der skal foreligge samtykke for barnet selv, selvom det ikke er klart præcis, hvor gammel barnet skal være. Så er det ved det, at paragraf 245a, altså forbud mod pigeomskæring, var begrundet i børnekonventionens paragraf 24 stykke 3. I hvor høj grad, at den var det, det er jeg så til gengæld lidt usikker på. Men jeg har været inde og finde nogle dokumenter, altså for eksempel altså i forarbejdet til loven, at man henviste til børnekonventionen. Men der ved jeg ikke, hvor meget det altså forarbejdet egentlig betyder i forhold til at kunne sige, at forbuddet mod pigeomskæring var med begrundelse i børnekonventionen. Men denne paragraf 24 stykke 3, som sikkert mange af dem kender, det er den, der siger, at deltagerstaterne skal tage alle effektive og passende forholdsregler med henblik på afskaffelse af traditionsbundne ritualer, som er skadelige for børns sundhed. Så også type 1A, altså den milde form for pigeomskæring, som man kan kalde det, anses ifølge den danske lovgivning for skadelig for pigens sundhed. Eller man har i alle fald ikke foretaget det nødvendige skel, eller henvist til en anden begrundelse end sundhedsmæssig skadelighed. Når det gælder relevansen for drengeomskæring af inddrage børnekonventionens paragraf 24 stykke 3, skal man selvfølgelig lægge mærke til, at teksten taler om børn, ikke om piger, hvor at konventionen yderligere understreger dette kønsneutrale sigte i sin paragraf 2 stykke 1. Deltagerstaterne skal respektere og sikre de rettigheder, der er fastsat i denne konvention for et hvert barn inden for deres jurisdiktion, uden forskelsbehandling af nogen art, og uden hensyn til barnets eller dettes forældres eller værges race, hudfarve og køn. Så dermed er paragraf 24 stykke 3 kønsneutralt i børnekonventionens forstand, uden at dette dog har indflydelse på regulering af drengeomskæring i Danmark, som det ellers var ved lov om pigeomskæring. Begrundelsen kan være, at danske lovgiver ikke mener, at børneomskæring er skadelig for drenges sundhed, men kun skadelig for pigers sundhed, også når det drejer sig om den mindre indgribende type 1 for pigeomskæring. Dansk Institut for Menneskerettigheder bemærkede ved høringen forud for vedtagelsen af forbud mod pigeomskæring, at loven bør formuleres kønsneutralt, således at den udelukkende kriminaliserer den gerning, der består i hjemlæskelse af kønsorganer uden samtykke, altså generelt. Men det er et synspunkt, som instituttet til Syddansk har fraveget siden, i det direktør Jonas Christoffersen siden har åbnet op for, at lovgivningen godt kan være kønsdiskriminerende, hvis der foreligger særlig grund for det. Men det fremgår ikke, hvad denne særlige grund skulle være. Og så kommer selve spørgsmålet om, hvad der skal forstås ved skadelig.
pigeomskæring antages det, at selve indgrebet er skadeligt, og det gælder så også type 1, altså hele type 1. Også selvom det ikke indebærer yderligere sundhedsmæssige risici eller efterfølgende sygdom. Men ved drengeomskæring er vurderingen en anden. Sundhedsstyrelsen taler om omskæring af drenge, siger her, at samtidig er der ikke sådan risici ved indgrebet, når det foretages korrekt og af kompetente læger, at styrelsen finder anledning til at anbefale et forbud af rituel omskæring af drengebørn. I forhold til pigeomskæring er der her tale om en ulige sammenligning, i det pigeomskæring jo netop ikke har været lægeforbeholdt, det vil sige foretaget korrekt af kompetente læger. Vigtigere er selve kriteriet for, hvad der udgør skade. For drengeomskæring er kriteriet for skade, altså hvorvidt indgrebet efterfølgende medfører sundhedsmæssige risici, ikke selve bortskæringen af en restdel af kroppen. Og der kunne man så sammenligne med andre lignende ting. Ud fra samme tankegang ville det ikke kunne anses som en skade at miste det yderste fingerled i en arbejdsulykke, medmindre det ville medføre efterfølgende komplikationer eller ville reducere arbejdsevne. Det er i modstrid med det begreb om helbred, der lægges til grund af FN's børnekomité, som i sin kommentar til denne her regel i børnekonventionen, altså 24 stykke 2, definerer helbred i overensstemmelse med WHO's langt mere holistiske beskrivelse, nemlig som a state of complete physical, mental and social well-being and not merely the absence of disease or infirmity. Komiteen, altså FN's børnekomité, definerer derfor børns ret til helbred som børns ret til at vokse op og udvikle deres fulde potentiale. At drengeomskæring er en begrænsning af drengenes fulde kropslige potentiale, som de mænd, de vokser op til at blive. Fysiologisk set, ja, nødvendigvis, men psykologisk er det selvfølgelig mere subjektivt, og kultur, religion, opdragelse og mange andre ting spiller ind i, hvordan at omskårene oplever det at være omskåret. Problemet er, at operationen under alle omstændigheder foretages på forventet efterbevilling fra drengenes side. Ingen kan på forhånd garantere, at de vokser op og er tilfredse med indgrebet. Her spiller det ind, at der er tale om et fysisk irreversibelt indgreb. Ved udtagning af væv til transplantation hedder det f.eks. i sundhedsloven. Der kan dog ikke gives forældresamtykke til, at der fra en person under 18 år eller fra en person, som mangler evnen til selv at give samtykke, udtages ikke gendanneligt væv. Men samme regel er altså ikke i spil ved drengeomskæring. Også her gør det. Som andre ord er det ikke indlysende, hvorfor det ikke er skadeligt at få bortskåret en sund del af kroppen, især når denne operation netop er defineret som lægeforbeholdt virksomhed, det vil sige foretaget under lægens ansvar for at udvise omhu og samvittighedsfuldhed i sundhedsfaglig forstand, ikke i nogen anden forstand, f.eks. i kulturel eller religiøs forstand. Okay, der kan jo selvfølgelig ikke være tvivl om, at historiske, politiske, demografiske forhold spiller ind i den særbehandling, som drengeomskæring er udtryk for. Drengeomskæring er måske en kontroversiel diskussion selv for FN's børnekonvention, eller for FN's børnekomité. I alle fald er det påfaldende, at de kommenterer paragraf 24 stykke 1 og 2, men undlader at kommentere stykke 3 om de skadelige traditionsbundne ritualer, men blot i note anfører at, det tror jeg faktisk ikke, han de siger nemlig i note, at artikel 24 stykke 3 er ikke dækket her, da en generel kommentar vedrørende skadelige praksis er stadig under udarbejdelse. Der siger jeg også, at normalt vil man jo se på tingene færdigformuleret, inden man sender sådan en kommentar ud i offentligheden. Så jeg tænker, at den tilbageholdenhed med at kommentere lige præcis den paragraf har at gøre med uoverensstemmelser inden for komiteen. Hvornår er den fra? Den er ikke, det kan jeg ikke fortælle, jeg kan ikke huske det her. Den er fra sidste sommer, så vil du... Ja, min er også jeg kan sende dig linket til den. En anden væsentlig artikel i børnekonventionen i denne forbindelse er artikel 9 og artikel 19 om vold mod børn. Deltagerstaterne skal træffe alle passende lovgivningsmæssige, administrative, sociale og uddannelsesmæssige forholdsregler til beskyttelse af barnet mod alle former for fysisk eller psykisk vold, skade eller misbrug, vanrøgt eller forsømmelig behandling, mishandling eller udnyttelse herunder seksuel misbrug, mens barnet er i forældrenes værges eller andre personers varetægt. Så her pålægges staterne at beskytte børn mod vold, også den vold, der måtte komme fra barnets egen omgangskreds. Er drengeomskæring vold?
Også her er kommentaren fra FN's Komité for Børns Rettigheder vigtig, og den har I sikkert læst i forvejen, vi kender den. Der er ingen undtagelser. Komiteen fastholder, at alle former for vold mod børn, uanset hvor lette, er uacceptable. Alle former for fysisk eller psykisk vold efterlader ikke rum for nogen grad af legaliseret vold mod børn. Hyppighed, omfang af skade og eventuelt intention bag volden er ikke forudsætninger for definitionen af vold. Stater kan henvise til sådanne faktorer med henblik på indgribende foranstaltninger i barnets bedste interesse, men definitioner må på ingen måde medvirke til at erodere børns absolutte ret til menneskelig værdighed og fysisk og psykisk integritet ved at beskrive nogle former for vold som juridisk og eller socialt acceptable. Her nævnes angreb mod fysisk integritet som et kriterie for vold mod børn, og det understreges, at eventuelle intentioner, opdragende, disciplinerende, religiøse, kulturelle eller andre, ikke ændrer på det. Komiteen går derefter over til at give eksempler. Blandt kategorien skadelige praksiser nævnes pigeomskæring eksplicit, men ikke drengeomskæring. Så der har vi igen den der skævhed. Men der skal man lægge mærke til, at i samme kategori nævnes voldelige og nedværdigende initiationsritualer. Og nu var det her noget, jeg holdt foredrag for religionsstudierne, og i mit fag er det fuldstændig ukontroversielt at karakterisere omskæringsritualer blandt zuludrenge eller andre oprindelige folk som netop rituel vold, altså ritual violence. Det er sådan set en ukontroversiel kategori, fordi mange ritualer bruger smerte som et rituelt middel. Det særlige ved den jødiske og muslimske omskæring i forhold til de fleste andre omskæringskulturer i verden, er, at den udføres på spædbørn eller i løbet af barndommen frem for ved puberteten. Og så siger jeg så, at det må du korrigere, Lena, at i Danmark er det dog blevet almindeligt blandt muslimske familier at få det gjort med en strengest spædbørn. Ja, der er meget stor forskel fra de forskellige kulturer og oprindelseslande, men det er rigtigt, at flere og flere tilvælger en tidlig klinisk omskæring. Ja. Det voldelige element i disse initiationsritualer tænkes generelt at ligge i den bevidst anvendte smerte. Men i Danmark og andre vestlige samfund er det ikke almindeligt, at smerten ved omskæring i sig selv udgør et vigtigt rituelt element. Men der er ikke desto mindre forskellige hvilken grad, der anvendes smertelæmninger. Nu kommer jeg ind på præcis det samme, som du har snakket om, så det kan vi godt springe over. Og så vil jeg i stedet for gå over til at tale om den tyske retssag. Sagen i 2012 blev udløst af, at en 4-årig muslimsk dreng blev bragt til hospitalet efter en omskæring på en lægepraksis i Køln, der havde medført komplikationer i form af vedvarende blødninger. Hospitalet indberettede hændelsen til politiet. Lægen blev først frifundet ved amtsretten i Køln, men anklagemyndigheden ankede afgørelsen til landsretten. Denne frifandt lægen for uagtsomhed, men fandt, at han ved selve indgrebet, uanset de uheldige følger, havde forbrudt sig mod den tyske voldsparagraf. Det skal ses i lyset af, at den tyske grundlov, modsat den danske, indeholder en paragraf, der garanterer enhver borgers ret til körperliche Unversehrtheit, det vil sige kropslig integritet. Denne grundlovssikrede ret udgør i den tyske lov en grænse for andre rettigheder, f.eks. religionsfriheden. Det vil sige forældrenes religionsfrihed som drengens ret til kropslig integritet blev vejet imod. Lægen blev ikke desto mindre erklæret straffri, med den begrundelse, at der ikke forelå nogen præcedens, og at lægen derfor ikke kunne vide, at operationen faktisk var ulovlig. Da det viste sig, med andre ord, og der var heller ikke nogen, der ankede den, fordi der var ingen, der appellerede dommen, da ingen kunne se nogen fejl i den. Men på grund af historiske omstændigheder osv., som vi godt er klar over, så gennemtrumfede Angela Merkel alligevel en vedtagelse af lov bagefter, der eksplicit tillader drengeomskæring. Så sagen viser, at drengeomskæring kan vise sig at være i konflikt med lovgivningen i en moderne stat, der er opbygget med udgangspunkt i menneskerettigheder. Så kommer vi til Europarådets parlamentariske forsamling, hvis resolution den tyske sag. Man kan sige, at grunden til, at han blev frifundet, det var proponere sig, at det var første gang. Ja. Fordi det var første gang, så måtte han tro, at det var lovligt. Ja. Og derfor var det urimeligt at straffe ham. Men når man først har sagt, at det er ulovligt, og han kun blev frifundet, fordi det var første gang, så vil det sige, at så var det blevet lagt åben for, at den anden, den tredje, den 25. sag, alle sammen ville ende med, at man blev dømt. Ja. For nu var det ikke længere
Nu var det blevet sagt, at det var ulovligt. Det vil sige, at alle, som gjorde det på princippet, ville overtræde det. Hvis jeg gik, det var fordi Mærke havde lavet en lovgivning, der gjorde, at det var lovligt. Det var derfor, man lavede det. Det var derfor, man lavede en lovgivning, at det var lovligt, at det var nærmest det, der skulle være lovligt. Den her resolution fra resolution 1952 om børns ret til fysisk integritet, som Europarådets parlamentariske forsamling vedtog, den handler om mulige brud på disse rettigheder, altså mod børns ret til fysisk integritet. Den anbefaler ikke nødvendigvis lovgivning, men den anbefaler i alle fald, at det er en offentlig diskussion om disse tilfælde. Der nævnes 4. Female genital mutilation, det vil sige pigeomskæring. The circumcision of young boys for religious reasons, altså drengeomskæring. Early childhood medical intervention in the case of intersex children, det som Lene har fortalt om. And the submission to or coercion of children into piercings, tattoos og plastic surgery. Så det var de 4 områder, som man ville have en offentlig diskussion om i forhold til spørgsmålet om, hvorvidt at disse områder er en krænkelse af barnets ret til fysisk integritet. Men en ting, som folk ikke hæftede sig så meget ved, det var, at de anbefalinger, som fulgte med resolutionen, anbefaling 2023 til ministerrådet, omtaler de 4 nævnte mulige overtrædelser som a certain category of human rights violations. Så det vil sige, at i anbefalingerne bliver det eksplicit, at Europarådet faktisk opfatter det her som menneskerettighedskrænkelser. Den efterfølgende politiske indblanding fra blandt andet den israelske præsident viser emnets politiske, historiske og demografiske kontroversielle karakter. Så kommer det sidste, og der er jeg ikke særlig, der er jeg selv meget tøvende. Det har været fremme herhjemme på Facebook og flere andre steder, at bioetikkonventionen også spiller en rolle. Den siger her, den har vi været igennem. Ja, det var det, jeg lige sagde. Bioetikkonventionen, den siger, ingen intervention må foretages på sundhedsområdet uden den berørte persons frie og informerede samtykke. Og så siger den i det næste, i overensstemmelse med artikel 17 og 20, som sådan set bare er skærpende, nedenfor må intervention kun foretages på en person, der mangler evnen til at give samtykke, hvis det er direkte til fordel for denne person. Princippet i artikel 6.1 antages, har jeg hørt, og der er jeg også den tøvende. Princippet i artikel 6.1, altså at et indgreb skal være til direkte fordel, altså medicinsk fordel for personen, antages at genfindes i autorisationslovens bestemmelse om lægens pligt til omhu og samvittighedsfuldt. Sammenhængende med det grundprincip i dansk sundhedsret, at lægen skal tjene patientens interesser og ikke unødigt udsætte denne for skade eller risiko for skade. Men der er jeg i tvivl, fordi argumentet har jo været, eller modargumentet har været, at bioetikkonventionen hører hjemme i en specifik kontekst. Den handler primært om udtagelse af væv til transplantation og den slags ting. Og dem, som vil komme med et modargument her, vil sige, at det er en helt anden kontekst. Hvor nogle andre vil sige nej, fordi i og med at Danmark har tiltrådt denne konvention, så gælder princippet som et generelt princip i sundhedsloven. Men jeg har det lidt underligt med de her principper, som hævdes at ligge i loven, når de ikke er artikuleret, når de ikke er formuleret. Altså, og det er jo så som ganske almindelige borger og amatør i forhold til jura, at jeg forventer, at der skal ligesom være klare retningslinjer, men det viser sig, at det er der altså ikke altid. Men det er jo også fordi, det man skal huske, det er, at i hvert fald når det drejer sig om FN-konventionerne, jeg mener også til tilfældet i forhold til de europæiske konventioner, at de jo, jeg kan ikke huske, hvad princippet hedder, men de er implementeret sådan, at de hele tiden forholder sig til den tid, de er en del af. Og det vil sige, efterhånden som standarden øges på et område i samfundet, så strammer nettet, kan man sige. Så reglerne for, hvordan menneskerettighederne skal implementeres i Danmark, vil altid være en langt strengere tolkning end i Sudan, for eksempel. Men det betyder jo også, så skal man hele tiden ind og tolke, hvor langt er samfundet nået i dag. Og derfor er det sådan, at hos Institut for Menneskerettigheder, for eksempel, der er man jo
splittet lodret på midten, for om vi ligesom er forpligtet til at indføre en aldersgrænse på nuværende tidspunkt eller ej. Det er også det, jeg vil slutte, fordi at Institut for Menneskerettigheder, de udsendte et såkaldt brief, som siger, at der ikke er nogen menneskerettighedsmæssige hindringer for et forbud mod drengeomskæring i form af en lavalder, men heller ingen menneskerettighedsmæssige hindringer for et fortsat tilladelse. Så de siger, at det er et politisk spørgsmål, hvilket man jo også undrer sig over, fordi jeg troede, at dette institut var etableret blandt andet for at kunne rådgive politikerne. Men de sender så svaret lige tilbage i hovedet på politikerne og siger, at det er sådan set jer, der skal afgøre det. Men som vi også gør opmærksom på, så er vægten på børns rettigheder stigende, så noget taler for, at det vil få vægten til at tippe før eller siden. Det har vi det der, altså, at der er ikke noget, der tæller hverken for det ene eller det andet. På den ene side vil den europæiske menneskerettighedsdomstol eller FN's børnekommission næppe finde, at rituel omskæring af drenge er i strid med menneskerettighederne. Det er jo bare deres skøn, kan man sige. Der er ikke noget overhovedet givet i det. På den anden side vil en politisk beslutning om et forbud mod omskæring ikke være i strid med internationale konventioner. Og så siger de så, det stigende fokus på børns rettigheder kan på længere sigt betyde, at et forbud mod omskæring bliver aktuelt i Danmark. Det samme gælder nye vurderinger af de sundhedsmæssige konsekvenser. Men et forbud vil være et alvorligt indgreb, siger de, i centrale religiøse og kulturelle traditioner og frihedsrettigheder. Her skal man være opmærksom på, at tilladelsen til drengeomskæring, som det er fremgået, kun er givet som en undtagelse i forhold til de almindelige voldsbestemmelser i straffeloven og de almindelige bestemmelser om samtykke i forbindelse med operative indgreb. Så modspørgsmålet til Institut for Menneskerettigheder er for mig at se, hvordan kan det være en frihedsrettighed at udsætte et spædbarn for et operativt indgreb, der ville være strafbart, hvis ikke det var begrundet i religiøse og kulturelle traditioner. Med andre ord, som kun er tilladt som en undtagelse fra den almindelige gældende beskyttelse af børn. Så vi ender jo altså, hvor vi startede, i spørgsmålet om det rimelige og de etisk forsvarlige i at give religioner en særstilling i loven, der begrænser det enkelte individs ret til fysisk og psykisk integritet inden for den religiøse gruppe på måder, som andre borgere i samfundet ikke er udsat for. Ja, det var det, jeg havde.